har mit arbejde i Merkur Andelskas, hvor jeg sidder som leder af Aalborg afdelingen, og hvor det er vigtigt i forhold til de ting, som vores model, vores bank er bygget op omkring, at vi også er med til ligesom at gå ud og fortælle omverdenen og vise omverdenen, hvordan man kan arbejde som pengeinstitut, men stadigvæk i en bæredygtig retning. Fordi der er mange, der tænker, jamen kan man være bæredygtig så stadigvæk til at tjene penge? Det kan man faktisk godt. Så det viser sig, at det her med bæredygtighed, det er jo faktisk vejen frem, ser jeg. Og så jeg synes, jeg har oplevet i år en bæredygtighedsfestival, som har været på meget fint, professionelt, fagligt højt niveau, når vi taler bæredygtighed. Bæredygtighed, det er mange ting. Og Løvens Grønne Hus som eksempel, der så vi jo 6 fantastiske virksomheder, som på hver deres måde præsenterer, hvad er det, de arbejder med inden for det bæredygtige. Men når vi mødes til en bæredygtighedsfestival, når vi har de her arrangementer, hvor vi er sammen på kryds og på tværs, så opstår der også noget inspiration. Så inspiration, det er ligesom meget den vidensdeling, der sker. Og jeg synes, der har været rigtig meget vidensdeling den her gang. Som sagt, så har det været en utrolig spændende og inspirerende festival i år. Og jeg er klar, og vi er klar til at stille op næste år.